får ham lige med tilbage. En stille og roligt. Ja. Det der med stille og roligt, så Lars Jeppesen, det er ikke rigtig noget, der fungerer. Men han får en træk mere, fordi han letter gassen ind på 20 meter. Eller også var han bare heldig med, at den ikke kunne slæve det. Men han er klar igen. Bagruden er blevet lukt. Så skal vi bare lige have tryk i dåsen. Det der, det er altså for høj en skive. Det er den ikke stærkt nok til længere. Væk med ham. Ind med en ny. En chance, det er det. Eller to.